Jakob, der går til tørsvømning her. Hvad er der, Basse? Se lige det benarbejde. Fuldstændig, det er helt vanvittigt. Prøv at dreje mig over mig. Basse? Er det godt? Så kan man rigtig se benarbejdet, det hele kører på mere. Det er sådan brugt. Ligger du også fise samtidig med? Ja. Jakob? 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 Hej? Er det godt? Hold op. Jeg tror lige, han skal lidt mere frem.